Jeg hedder Lasse. Jeg driver vinduespudserkompagniet APS. Der startede jeg for 8,5 måneder siden hos Vinduespudserskolen Danmark. Lige nu på vej ud til en kunde ude i Randers. Så det bliver super fedt. Jeg skal ud og tjene lidt penge. Det kommer der hver 8. uge. Jamen, vi er lige omkommet til en lidt større kunde her, hvor vi både skal bruge regelmandsanlæg, stige og normale skvis og indvasker. Så jeg starter altid med at sætte stigen op til at starte med. Jamen så efter vi har fået taget stigen op derovre på taget, så skal vi have regelmandsanlægget klar. Og der har vi en dag investeret både i regelmandsanlæg, men også en vandvarmer, så vandet kommer ud med 55 grader varmt vand i stedet for. Det koster, jeg tror det er 800 kroner udvendigt for alle vinduerne. Det tager omkring en times tid cirka at pudse alle. Jamen som jeg også fortæller mine kunder, så bliver dine vinduer jo beskidte. Om det er vinter eller om det er sommer, så bliver dine vinduer jo altid beskidte. Så du bliver nødt til at sørge for, at dine vinduer ofte bliver pudset. Og det er jo også derfor, jeg kommer hele året rundt. For eksempel hver 8. uge her. Jeg synes personligt, det er mega fedt at pudse her om vinteren. Især fordi om morgenen, så kan man virkelig mærke, at man er kommet i gang. Og det er faktisk nemmere for mig at komme op her om morgenen, når der ligesom er lidt koldt udenfor. Jamen grunden til at bruge stige, selvom at man ikke er verdensmester til højder, det er jo fordi, at det er jo en del af livsstilen som vinduespudser. Fordi der er jo en masse vinduer, som ikke er designet til udelukkende at pudse vinduer. Så man vender sig ligesom til stigen, og jo flere gange du kommer op på den, hver gang, så bliver det bare det nemmere. Ved den her kunde, der har hun faktisk valgt ikke at få karmaftørring med. Men jeg vurderer ved det her, lige de her vinduer, der er heroppe på terrassen her, der vil det altså trænge til at få karmaftørringen væk. Da solen vil ramme hårdt ind på karmene, som er sorte her, og det er ikke nogle grimme mærker. Så her får de altså lige gratis med, så det ser ordentligt ud. Jeg var faktisk både Dominos butikschef og selvstændig personlig træner, da jeg startede på Vinduespudserskolen. Så du kan jo sagtens starte, hvor du allerede har noget kørende for dig, hvor du ligesom bygger det her op ved siden af. Og det var det, jeg gjorde. Og efter 2 måneder på Vinduespudserskolen, så valgte jeg at sige, ved du hvad, jeg tjener allerede mere på det her, end jeg gør på mine 2 andre jobs, som jeg bruger langt flere timer på. Og derfor valgte jeg jo at sige, ved du hvad, nu går vi sgu all in på det her, og går efter at ramme det stort på vinduespudsen. Og indtil videre, så går det jo efter planen. Yes, nu er vi kommet til næste kunde, som er med traditionel pudsning. Hun havde en vinduespudser før faktisk, men han kom faktisk udelukkende med regelmandsanlægget. Og hun synes simpelthen ikke, at resultatet blev helt det samme, som når man gør det på en god gammel måde. Så derfor har hun selvfølgelig valgt mig til at komme og pudse hendes vinduer hver 4. uge udvendigt, og hver anden gang både inden og ude, så hun sørger for at have rene vinduer. Hun betaler 220 hver 4. uge for alle udvendige, og 300 kroner for de indvendige. Ja, det tager omkring 7 minutter udvendigt at pudse alle udvendige ruder. Så det er jo stadigvæk en helt udmærket pris, kan man sige, i forhold til, at det ligger 2 minutter væk fra min nærmeste kunde her i nærheden. Så på den måde, så er det jo egentlig bare lige et stop på vejen over til næste kunde. Skal vi løbe? Skal vi løbe? Ja, skal vi løbe? Jamen, som I kunne se, så vigtigheden er jo, at jeg ligger alle mine kunder tæt på hinanden. Og det er også derfor, jeg kan lægge den pris, jeg gør. Flere kunder, du har tæt på hinanden, lige pludselig har du ikke nogen kørseltid. Så du kan jo ligge og tage 200 her, 200 der, 200 der. Så det handler jo bare om, at du kan lave så korte tider i forhold til kørsel som overhovedet muligt, og samtidig lave et godt stykke arbejde, så kunden er tilfreds med dig efterfølgende. Som mange af jer nok har set, så har jeg været med i Vinduespudserskolens målsætningskoncept, hvor jeg var inde, siden jeg startede op, og ligesom se den her udvikling, der har været. Og mit mål, det var ligesom at ramme 1 million i abonnementskunder om året, her 3 måneder efter. Og jeg kan jo sige, at i dag der ligger vi på 1,1 million i abonnementskunder årligt. Så den målsætning er jo nået med lige plus 100.000. Nu er vi så kommet til sidste kunde for i dag. Og som I kan se, så er det faktisk ved at være en lille smule mørkt udenfor. Men det
Det burde faktisk ikke være noget problem. Som I kan se, så har jeg faktisk det meste af dagen kørt med 2 hænder. Og det er jo faktisk både for tidsoptimering, men også både her i vinter- og sommerperioden, så fryser mit vand ikke til. Så i stedet for at man går over og putter alt muligt lort i ens vand, pus med 2 hænder og lad det gå lidt hurtigere. Den her kunde, den kører hver 4. uge til 3,49. Og vi skulle faktisk først have været her i morgen, men nu skal vi lige se, hvordan man gør det her i mørke jo. Så med den her kunde, der har jeg faktisk valgt at tage 2 forskellige størrelser skvis og indvasker med. Så vi både har en 35 indvasker, og det er simpelthen fordi, at de her vinduer sagtens skal tages med en 35 i stedet for. Men som sagt er der egentlig ikke noget problem og udfordring i at pudse i mørke, så længe du ved, hvad du går og laver på et vindue og har styr på dine vendinger og dine afslutninger. Om afslutningsvis vil jeg også bare sige tak, fordi I har set med og fulgt en dag i livet som vinduespudser hos Vinduespudserkompagniet. Og jeg vil håbe, I følger med i fremtiden og se, hvordan virksomheden lige så stille udvikler sig. Og igen, 2 hænder for at udnytte al tiden.